alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi prøve at lære tyggegummi Fluffy. Der. Ja. Det man starter med er at tage sin saks og noget garn. Og så klipper man cirka 1 cm af. Og så lægger man bare garn til side. Og så har vi vores 1 cm lang garn. Godt. Så klipper man det i sådan hiv. Så bliver man saksen væk. Og så får vi sådan nogle her strimler ud af det. Sådan her, så har vi også strimler. Og så tager man saks frem i, og så klipper man dem i halve. Jeg tager lige mit underlag væk. Og hvis jeg har et underlag under jer, så er det nok at tage det væk, fordi der skal det blive godt. Se, så tager vi noget vand. Hælder vi ud på bordet. Så lægger der vand her. Vand. Vent lige 3 sekunder. Okay, nu er jeg tilbage. Jeg har fundet en løsning. Her ligger der noget af vand. Ja. Og så tager vi vores flatstykke og propper ned i det her vand. Og så gør man sådan her, man hiver i det. Og hive. Og hive. Og det gør man så 10 gange. Til 3 hiv, det er 1 gang. Så jeg kommer lige tilbage, når jeg gør det. Godt, nu er jeg tilbage, og nu har jeg gjort det. Prøv at se. Okay, den går sådan her. Godt. Så tager man lidt af det her. Og det er i hvert fald ikke reklame. Det hedder... Ja, det hedder det her. Det tager man meget lille bitte del af, fordi der skal ikke så meget. Det klæber rigtig meget. Så ja. Det er fast en fingerspids. Sådan her. Putter man ned i sit. Sådan her. Og så man det rundt. Og jeg kan bare sige til, hvis jeg skal lave noget mere dogmeat, eller hvad jeg skal. Prøv at se, hvad den nu kan. Nå, nu kan den gøre sådan her. Og så tager vi vores garn. Husk ikke at tage alt på én gang. Tag lidt af gangen. Så ser det gerne sådan her ud. Nå, jeg kommer lige tilbage, når jeg har fået rullet det sammen. Godt, jeg har lige lavet lidt mere af det her. Men det er fordi min, den havde lidt for lidt i, så nu. Prøv at se. Jeg har faktisk aldrig prøvet at lave det her før. Det var bare sådan en idé, jeg fik, og så vil jeg bare lige dele det med jer.
Der mangler noget vand i min. Jeg kommer tilbage, når jeg